Velkommen til Pekka Krog, specialist i forarbejdning af friske, kølede kartoffelprodukter. I 1950'erne begyndte Piet Krog at handle med kartofler på sin gård i Odiljarpæret, Nordbrabrand. Han købte kartofler fra avlere i det omkringliggende område, sorterede dem og solgte dem derefter igen. Hans søn, Gerhard Krog, rejste til Amerika i 1963, hvor han fik praktisk erfaring med forarbejdning af kartofler. I 1964 startede han en virksomhed i Vestberlin inden for friske pomfritter. Tre år senere åbnede hans kone, Anne-Marie, specialbutikker med fokus på kartofler i Düsseldorf. Med overskuddet indtjent i Tyskland investerede han i nye udviklinger i Holland. For eksempel i 1970 blev behovet for skrællede kartofler i køkkenerne på institutioner så stort, at beslutningen blev taget om at skrælle kartoflerne mekanisk. To år senere, i 1972, blev der skiftet over til dampskrælning og kogning, specielt til salatbranchen. I begyndelsen af 1980'erne besluttede Gerhard og hans bror Henk at vakuumpakke og pasteurisere produkter til cateringbranchen og fødevareindustrien. Pekka Krog voksede sig til at blive den største leverandør af vakuumpakket kartoffel- og grøntsagsprodukter til salatbranchen i Vesteuropa. I 1976 skiftede Gerhard og hans søn retning ved at fokusere på foodservice-sektoren, og Pekka Freshline blev startet. Dette alsidige udvalg af kartoffelprodukter opfylder det stadig voksende behov for convenient kartoffelprodukter. Vi leverer nu til et stort og alsidigt udvalg af foodservice- og detailhandelkunder i mere end 15 lande. Vores drevne og engagerede medarbejdere er klar til at betjene vores kunder dag og nat. Vores sortiment tilbyder noget til enhver smag, uanset om det drejer sig om basisprodukter eller kartoffelspecialiteter, kort eller lang holdbarhed, pakker af 200 gram til 4 kilo. Du kan finde dem alle i vores sortiment. Omkring 100 avlere dyrker Hansa-kartoflen for os. Denne kartoffel er Pekka Krogs hjørnesten i vores forretning. Kartoflerne høstes fra begyndelsen af juli til slutningen af oktober. Da produktionen fortsætter hele året, opbevares kartoflerne i vores egne kølehuse fra september. Ved kartoflernes ankomst vurderer vi kartoflerne for kvalitet. Fremmede legemer fjernes fra kartoflerne, og de vaskes. De sorteres efter størrelse og opbevares midlertidigt. Kartoflerne bliver dampskrællet. Og hvis det er nødvendigt, skåret i mindre stykker, så forkoges de, og derefter bliver de bearbejdet til det ønskede slutprodukt. Produkterne med længere holdbarhed vakuumpakkes og pasteuriseres derefter.
Alle produktionsprocesser kontrolleres af vores laboratorium. Udover at tage vare på kvaliteten af de nuværende produkter, er vi også konstant på udkig efter nye produkter og produktforbedringer. Vores produktudviklingsteam er dagligt involveret i dette. PKK Krog lægger stor vægt på en bæredygtig proces. For eksempel har vi vores eget vandrensningsanlæg. Og på det nærliggende biomassekraftværk udvikles der damp, som derefter bruges i produktionen. Den automatiserede proces og smarte logistik sikrer, at leveringer ankommer hos kunderne hurtigt og effektivt, samtidig med at smagen og næringsværdien bevares. Vi hos PKK Krog er stolte af vores firma, og vi ved, at vi skal fortsætte med at udvikle os, og vi søger løbende efter markedets nye behov. Vores produkter tilbyder kvalitet, smag og alsidighed. Med kunden i centrum og vores engagerede medarbejdere omkring dem, ser vi frem til en lys fremtid som en familievirksomhed.